Esbjerg Vandtårn er et af byens vartegn. Det blev opført i 1896 efter tegninger af C.H. Clausen, og fra tårnet der har man en enestående udsigt over Esbjerg Havn og by. Og spejder man mod nordvest, så kan man se Blue Water Arena, hvor byens Superliga-hold hører til. Jeg er født og opvokset i Esbjerg, og jeg har altid fulgt FB. Og for mig er Esbjerg lig med Superliga-fodbold. Et Superliga-hold, det er et brand, det er et ikon, det er som en bygning, ja, som et vandtårn. Tænk, hvis vandtårnet pludselig forsvandt. Så er det nu, Esbjerg. Stå sammen.